Hej og hjertelig velkommen tilbage til vores videoserie om dit fundament i livet. Det her er den anden video ud af fem. Og vi vil både i dag og de to næste videoer dykke ned i en af hver af de her tre ting, som vi nævnte i den første video, af det fundament, som vi står på, Trine og jeg. Og de tre ting, det var jo det her med, at vi har opdaget, at vi lever i en tankeskabt virkelighed. Og vi har fået øje på, at uanset hvad der sker, så er vi altid intakt inde bagved. Og at der altid er den her indre visdom, som guider os. Og i dag vil vi prøve at se nærmere på det her med, at vi lever i en tankeskabt virkelighed. Fordi på den ene side, når folk siger det, kan man måske tænke, ja ja, det ved jeg godt. På den anden side kan man også tænke, hvad er det for noget vrøvl? Vi lever da ikke i en tankeskabt virkelighed. Jeg kan da se, at virkeligheden er derude. Jeg har en chef, som er dødirriterende, eller jeg har kollegaer, som ikke er lige så professionelle, som jeg synes, de burde være, eller der er nogen i min familie, som gør irriterende ting, eller jeg har lige kørt galt i min bil, det er jo virkeligt, eller måske er jeg blevet fyret, måske har jeg fået en diagnose, er blevet syg af det ene eller det andet. Alle de her ting, de sker jo virkeligt, så hvad er det dog for noget vrøvl at sige, at jeg lever i en tankeskab virkelighed? Og da jeg begyndte at kigge i retning af den her forståelse, der havde det lidt sådan, som det første jeg nævnte, at jeg sagde med det samme, ja ja, det ved jeg godt, det har jeg styr på. Det her med, at vi ikke oplevede virkeligheden direkte, men at vi oplevede det igennem vores tanker, det gav god mening med det samme. Nå ja, jeg kan godt se, at jeg kan jo ikke være ked af det, hvis ikke jeg tænker, at der er noget sørgeligt eller noget at være ked af det i den situation, jeg befinder mig i. Og jeg kunne også godt se, at jeg kunne ikke være vred og frustreret, hvis ikke jeg tænkte de her vrede og frustrerede tanker. Men jeg havde alligevel ikke sådan helt fået øje på, at det virkelig udelukkende var mig, der skabte den virkelighed, som jeg levede i, inden fra mig. Det var blevet mixet eller forvirret af, at jeg jo stadig holdt meget fast i, at jamen, der er jo virkeligheden. Og den sker jo, og den kan i øvrigt være på bestemte måder. Det er frustrerende, når man har en chef, der er sådan der. Eller det er vildt trist, når man har fået den her nyhed. Eller man bliver frustreret, når det her det sker. Jeg havde sådan nogle sandheder om, hvordan virkeligheden kunne påvirke mig. Og det galt jo altid, tænkte jeg. Og så vidste jeg godt, at ja, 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 så jeg det selvfølgelig igennem mine tanker. Men jeg havde alligevel ikke helt koblet de ting fra hinanden, så jeg havde fået øje på, at det altid i virkeligheden kun var fra mine tanker. Og det, som jeg har fået øje på nu, som er blevet enormt tydeligt, det er, at jeg kan faktisk have det på alle mulige måder, uanset hvad det er, der sker omkring. Så hvis jeg har en chef, der er frustrerende, tager skøre beslutninger, måske ovenikøbet direkte ubehagelige beslutninger, så kan jeg gå ned ad den tankesti, der er frustreret og vred, irriteret, ked af det, føler mig uretfærdigt behandlet. Så kan jeg skabe en hel virkelighed, som handler om, hvor fuldstændig forfærdeligt det er, at jeg har den her chef. Jeg kan også gå ned ad en anden tankesti, hvor jeg sådan bliver oprørsk og tænker, det skal han i hvert fald ikke slippe af sted med. Det er måske nok. Det ligger nok mere til mig at gå ned ad den tankesti. Og så bliver jeg sådan en rebel, der bare vil forandre og sørge for, at han ikke forpester vores liv på arbejdspladsen længere. Og så kan jeg dyrke det, og så kan det blive min virkelighed. Men jeg kan også slippe tankerne, det jeg har fået øje på. Og slippe de der to forskellige stier at gå ned af. Og så finde tilbage i ro og klarhed, som jo heldigvis altid er til rådighed til os bag ved tankerne. Og så kan der dukke en helt tredje, helt ny, frisk tanke, som viser mig en helt ny vej. Og så ser virkeligheden lige pludselig helt anderledes ud. Så er det måske lige pludselig det bedste i verden, at jeg har fået den her skrækkelige chef, for det er det, der får mig til at sige op. Eller måske er det
en anledning til, at jeg kan gøre noget helt andet på min arbejdsplads, søge det her helt andet job, som jeg egentlig hele tiden har haft lyst til, men ikke rigtig har tur at gå i retning af. Så er det måske lige pludselig sådan en blessing in disguise, at jeg kom ud fra den her oplevelse. Så jo mere jeg kigger i den her retning, jo mere får jeg øje på, at uanset hvad det er for en situation, jeg er i, jeg kan også være på ferie, hvor alt jo burde være sol og glæde, og det hele er dejligt, vi skal ikke noget. Jeg kan være død frustreret over at være der, fordi jeg måske hellere ville være et andet sted. Så den ferie, den virkelighed, der er af ferien, det er ikke den, der får mig til at føle det ene eller det andet. Det er det, der sker inde i mig, der gør, at jeg tænker, åh, det er den bedste ferie. Eller, gider vi, i stedet var taget til et helt andet sted. Jeg kommer til at tænke på sådan to eksempler. Det ene, det er i forhold til de scenarier, jeg kan komme til at skabe i forhold til mine børn. Nu har jeg, hvad hedder det, unge mennesker under mit tag. Og særligt, du ved, da de sådan begyndte at skulle ud i byen og så videre, kunne jeg ligge om aftenen med rigtig mange, mange historier. Og nogle af dem handlede jeg på. Du ved, jeg begyndte sådan at tjekke op på og tjekke ind i, når man, hvor er du henne, og hvad laver du? Og du ved, det var næsten, det var ikke næsten for meget, det var for meget. Det sagde mine børn også. Fordi det er jo ikke rart ikke at have en, der har tillid til, om det skal nok, jeg har tjek på det. Men det er bare for at sige, at det her, det er ikke bare på arbejde, eller det er lige så meget med vores egen familie og vores egne børn, at vi kommer til, og måske endda særligt, fordi at, ja, bare fordi, det betyder så meget. Fuldstændig, at den der, jeg godt lide, at du sagde med at skille det ad, det ved jeg i hvert fald selv, jeg har haft utrolig svært ved, i forhold til mine børn, og særligt, du ved, når de sådan, når jeg ikke var der længere, du ved, og jeg ikke var den vigtigste længere, men at der var, jeg ved ikke, om jeg altid, altså, jeg går ud fra, at jeg har været den vigtigste på et tidspunkt. Men efterhånden, som de mere og mere får deres eget liv, og virkelig, altså, det har været sådan en god læring, det der med ikke at lytte til historierne i mit eget hoved. Og ja, så er der nogle gange, jeg har handlet på det, og så er der andre gange, hvor at jeg sådan ligesom har været mere klar og kunne gå sådan fange mig selv, inden jeg handlede på det. Så det er sådan et eksempel, det er, hvor fanget op vi kan blive af de her skrækscenarier i mit tilfælde, som jeg fik skabt, du ved, når det var ude om aftenen og om natten. Og hvor handler vi fra? Det talte vi lidt om i sidste video, at når vi handler fra vores fundament, jamen så handler vi ud fra kærlighed og ro og klarhed. Men når jeg handler ud fra skrækscenarierne i mit hoved, jamen så handler jeg ud fra frygt og uro og mudrethed. Jeg ser ikke mine børn, jeg ser mudret. Og det andet eksempel, jeg sådan kom til at tænke på, da du talte, det var jo, at jeg på et tidspunkt i starten, da jeg stødte på den her forståelse, boede på Hawaii. Og altså, når man sådan kigger på billeder, og også da jeg var, altså, det er jo et utroligt smukt sted. Og med solen og så videre. Og det, der var interessant for mig, da jeg havde set noget omkring tanker. Jeg havde set noget omkring, jamen, jeg lever i en tankeskabt virkelighed. Men jeg kunne ikke skille det ad. Nogle gange kunne jeg godt. Og rigtig mange gange, så kunne jeg ikke. Og så når jeg ikke kunne, så begyndte jeg sådan at finde på grunden til, hvorfor jeg ikke havde det godt. Det blæste for meget, var en af dem. Det synes jeg, det gjorde. Hver gang jeg lå på stranden, så synes jeg, det blæste. Det kunne ikke passe. Det var ikke den forestilling, jeg var rejst dertil med. Så jeg begyndte sådan at kigge udenfor efter, nå, men det var derfor, eller det var derfor, det var min kæreste, det var blæsten, det var kakelakkerne, det var, du ved, alt det der.
Og så var der andre gange, hvor jeg bare nød at være der. Og det er jo ret interessant, hvordan den oplevelse kan... Fordi Hawaii var det samme. Den havde jo ikke forandret sig på de 9 måneder, jeg boede der. Men det gjorde min oplevelse. Og på et tidspunkt, så blev jeg så træt af ikke at have det godt. At jeg vidste, der var noget i mig, apropos det med visdom. Jeg vidste, der var noget i mig, at der var noget her for mig at se. Og det blev jeg nødt til at gøre på egen hånd. Så jeg endte med at rejse, og så være nysgerrig på mig selv, kigge indad. Ja, så det var sådan bare de der to eksempler, jeg lige kom til at tænke på, i forhold til, der er den her virkelighed herude. Ikke? Mine børn, de er i byen. Jeg bor på en smuk ø. Og så er det alt det, jeg skaber omkring det, som enten tager mig i gåseøjne væk fra mit fundament, eller er i det på fundamentet. Jeg kom lige til at tænke på noget, du sagde i den sidste video, Trine, som er virkelig vigtigt i forhold til det her med en tankeskabt virkelighed, at det er jo ikke bare, at du lige tænker en tanke om, at nok, jeg ved, hvad der sker med mine børn, eller kan vide, hvad de laver, eller kan de måske komme ud for noget farligt, eller... Hvis det bare var sådan en sætning, så, nå ja, så går man videre i sin dag. Men den sætning eller den tanke, den kommer jo med en hel masse følelser, en hel masse billeder, kropslige fornemmelser af sådan skræk og rædsel over alt det, der kan risikere at ske. Så det er jo derfor, vi også siger, at det er en tankeskabt virkelighed, fordi du får jo lavet det her kæmpe billede af, hvad er det her for noget, som jeg bare lader dem gå ud i. Det må jeg da straks forhindre. Ikke? Ja, jeg tror, jeg kan fra min seng på sms styre hele showet. Det kan jeg altså ikke. Tværtimod. Men det er jo det, vi alle sammen gør i alle situationer. Ja. Ikke? Hvis vi er nervøse for at miste vores arbejde, eller hvis vi er frustreret på vores ægtefælle, så får vi skabt billeder af, at det her det betyder, hvordan livet er i livet, når nu det er sådan her, som vi tror det er, som vi forestiller os det er. Og så handler vi fra de billeder, som om det var virkeligheden. Ja. Og jeg vil sige, det der har gjort forskellen for mig, men det er jo netop at blive ved med, ligesom du og jeg har gjort, at blive ved med at kigge i retningen af, lever jeg i en tankeskabt virkelighed? Så når at de her, den her følelse, det gør den så ikke længere, men da den gjorde, du ved, når den følelse, den sådan kommer over mig, i forhold til mine børn for eksempel, så er det blevet nemmere og nemmere at skille ad. Og så er det ligesom om, at nu er den, kommer den faktisk ikke mere, fordi at, jamen den er skilt ad. Ikke at der kan komme en snært, det kan der selvfølgelig godt, men jeg tror bare, at jeg bliver hurtigere og hurtigere til ligesom at, hvad er du i gang med? Og hvor villig er jeg til at slippe min bekymring for mine børn, og så slappe af og have tillid til visdom? Ja. Altså særligt med ens børn, tror jeg, det kræver, altså hvor villig er du? Fordi der er noget, man bliver nødt til at lade slippe. Men det bliver nemmere at lade det slippe, når vi får øje på, at det ikke er sandheden eller virkeligheden, jeg slipper. Mm. Det er det, jeg har skabt, jeg slipper. Ja, en god måde. Og når vi får øje på for eksempel det her med, at vi har den her indre elevator, som vi også har snakket om i masser af tidligere videoer. Men det er den her metafor for, hvor er jeg henne? I mit humør, i mit overskud, i hvordan jeg har det. Der kører vi alle mennesker op og ned i den her elevator. Og nu er jeg jo mindre børn, end du har. Men hjemme ved os kan det, eller hjemme ved mig kan det for eksempel være sådan noget med, når vi sådan er ved at være trætte om aftenen, når vi skal have aftensmad, og der skal dække spor, og man skal lige have rørt i sovsen, eller hvad man er, man er i gang med snittet det sidste. Og
og børnene også er trætte, så er det jo tit der, der sådan opstår lidt konflikt eller lidt irritation, man hakker lidt af hinanden. Og det bliver jo til at starte med sådan et billede af Gud. Ej, jamen så er vi, det er også frygteligt. Vi er sådan en familie, der altid går og skændes, og altid går og hakker hinanden. Ej, hvor er det skrækkeligt. Bla, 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 siger tankerne. Okay? Og så får man tegnet sådan et billede af, ej, hvor er det forfærdeligt. Hvor, når man først begynder at få øje på den her indre elevator, så kan man få øje på, nå, det er bare fordi, vi alle sammen er dernede. Vi er alle sammen trætte. Vi er alle sammen sultne. Og der er faktisk ingen af os, der sådan rigtig har overskud til det der med lige at mande os op og sige, jeg lader lige være med at svare igen her. Jeg siger bare stille og gør det, jeg er i gang med. Ikke? Fordi vi alle sammen er dernede. Og når vi får øje på den der elevator, nå, den gælder for mig, og den gælder i øvrigt også for alle de andre, dejligt, så kan jeg meget bedre, fordi de der billeder, vi har lavet, de bliver mindre tydelige, så bliver det ikke, gud, hvor er det frygteligvis en familie, der skændes altid. Så bliver det, nå, vi er sådan en familie, der lige nu er nede i elevatoren. Okay, jamen jeg ved jo, det nok skal gå op igen, fordi det er sådan, det fungerer. Så kan jeg tage det mere afslappet. Det er det samme i forhold til separate virkeligheder, altså også i det med familien. Ikke? At vi lever i separat, vi lever i hver vores elevator. Og for mig ikke at tage personligt, når hvis der er nogen i min familie, der bliver sure på mig, eller ja, det kan også være en chef, eller jeg ved, det kan jo være hvem som helst, bare nogen på gaden. Men det der med at få det skilt ad, det er jo det, vi hele tiden, det er jo det, det gør at opdage, at vi lever i en tankeskabt virkelighed. Også når der er nogen, der kommer med måske et møgfald. Ikke? At vi kan, det tænker jeg, at nogen, der arbejder i Kvickly, måske oplever ofte, at der er sure kunder og så videre. Ikke? Så at selv når folk, de kommer med deres surhed og, jeg ved ikke, så pænt, kaste op ud over en med den, ja. At det ikke er personligt. Ja. Altså, jo mere det bliver skilt ad, ja. Vi begynder at kunne se, når, hvor andre folk er henne, ja. på en måde. Ikke? Altså, om de sidder sådan her, eller om de sidder sådan her. Ja. Ikke? Og hvor vi selv er, endnu vigtigere, hvor er jeg selv henne? Fordi når vi er højere op i, når vores bevidsthedsniveau det er bredere eller højere, så bliver det lettere at mærke, når man er det her et godt tidspunkt at sige noget, eller er det her egentlig bare en af de her ting, vi lige skal lade fare, og så ser vi, hvad der sker. Men vi lever i separate virkeligheder. Vores oplevelse skabes inde fra os, hver af os. Jeg kan ikke hoppe over i Sanne og trykke på hendes elevatorknapper. Selvom det nogle gange kan opleves, som om, vi siger det i hvert fald, siger man ikke, ej, du trykker lige på mine knapper. Bare sådan, det kan du jo ikke. Nummer et, der er ikke nogen knapper. Jeg bliver så sur, når du gør sådan, eller jeg bliver så ked af det og skuffet, når du gør sådan, eller ikke gør sådan. Ja, præcis. Det siger vi jo standset til hinanden. Det kan ikke lade sig gøre. I stedet for at kigge indad og tage ansvar for vores egen oplevelse. Ikke på sådan en, det kunne jeg så ikke klare mod, men bare en mere kraftfuld måde, en mere at tage kraften hjem til sig selv. Jeg har ikke et bedre ord. Men at stå ved sin egen oplevelse. Ja, præcis. Og det gør jo, at livet bliver så meget lettere. Ikke? Fordi hvis det er mig, der har magten, til hvad jeg oplever. Og magten, det lyder sådan, som om det er noget, jeg skal ud og gøre. Men det er mig, der kan vælge at kigge i en anden retning. Det er mig, der lige kan løfte blikket, når jeg kan mærke, det er godt nok ikke særlig sjovt at være i det her. Så kan jeg vende tilbage til roen og klar. Og så vil der automatisk komme nye tanker, som skaber en ny virkelighed. Ja. Jeg tager ved med, det her det er i hvert fald min oplevelse, og jeg synes også, at jeg har hørt dig sige det, at uanset hvor højt det her orkester det spiller, altså det her indre orkester, ja. Så er der altså tidspunkter,
hvor der lige er lidt lys, hvor der lige er lidt klarhed, hvor der lige er en og det fik jeg måske ikke lige sagt på den bedste måde, eller og måske skal jeg lige tie stille nu, eller og hvor meget ruller vi bare over dem og fortsætter. Men der er altså de her lyspunkter i vores, i orkestret, hvor det lige skifter instrument, eller hvad hedder det, melodi hedder det. Ja, ja præcis. Ja, de der små sprækker, som vi lige kan få øje på, og det er der, vi har muligheden for at sige, hov, lad mig lige prøve at kigge i en anden retning. Ja, og så kan det godt være, at sprækken kommer, efter vi er færdige med at handle ud fra ikke ro og klarhed. Ja. Men den er der. Den kom jo. Men man kan jo altid gå tilbage, ikke? Ja. Hvis man er kommet til at være ubehøvlet, eller sige noget forkert, eller hvad det nu kan være. Ja, jeg har sagt undskyld rigtig mange gange. Det har jeg også. Undskyld, det var virkelig ikke dig. Og når man så siger, jamen det var altså ikke dig, altså så er der også en autenticitet, autentisk noget i det, fordi det virkelig ikke, jeg ved det ikke, havde noget med andre, end lige der, hvor jeg var, i min elevator. Ja. Så, en invitation i dag, det er virkelig at blive nysgerrig på det her med, kan det virkelig passe det, de der to tosser, Sanne og Trine, snakker om, med at vi lever i en tankeskabt virkelighed. Er det det værste vrøvl, jeg nogensinde har hørt? Kunne der være bare en lille bitte smule om det? Kunne det være, at det også var rigtigt i mit liv? At det, jeg oplever, det kommer inden fra mig. Og vi kan få øje på det ved, at vores virkelighed hele tiden ændrer sig. Hvis man er frustreret over noget i familien, eller på sit arbejde, eller bare i livet generelt, så prøv at få øje på, at du er ikke frustreret 24-7. Indimellem ser du det også lidt anderledes. Ikke fordi situationen har ændret sig, men fordi du er et nyt sted. Fordi der kommer noget nyt inden fra dig, så ændrer virkeligheden sig også. Jo mere vi bliver nysgerrige på alle de der steder, hvor det lige skifter, der krakelerer vores forestilling jo om, at virkeligheden er bare som den er, og det er den, jeg oplever. Kan vi virkelig få øje på, nå, det er måske alligevel rigtigt, at jeg lever i en tankeskabt virkelighed. Ja. Og jeg tror, at det er de nemme steder, måske at få øje på det, jamen det er, når vi har det godt. Der stopper vi ikke sådan lige op og tænker over noget som helst andet, end vi jo bare har det godt, og det er jo fantastisk. Men det er jo også ja, præcis. Og det er en indenfra. God idé at starte der, hvor det er nemt, ikke? Ja. Det behøver ikke at være, at vi lever i en tankeskabt virkelighed. Jamen, hvad så med nazismen, eller hvad så med sult i Afrika? Prøv bare at starte med dig selv. Hvad kan du få øje på i din egen lille hverdag? Det er sådan en vigtig pointe, Sanne, for jeg tror tit, det synes jeg i hvert fald, at jeg hører i de samtaler, jeg har, ja, men hvad så med det her? Altså noget, hvad med nazisme? Hvad med noget ude? Og et andet menneske osv., jamen det ved vi jo ikke. Så derfor start med dig selv, fordi det er det eneste sted, du kan få øje på, om du ved noget eller ej. Ja, præcis. Og vores eget liv er en guldgruppe af steder, du kan få lov at kigge. Prøv at finde tidspunkter, som gentager sig i dit liv. Det kan være hutteritualet med dine børn, eller morgensituationerne, når I skal ud af døren. Det kan være hvordan du selv står op om morgenen, det kan være, hvordan du starter din dag på kontoret, eller hvordan din gåtur med hunden om eftermiddagen forløber. De der ting, som du gentager igen og igen og igen og igen. Det er et fantastisk sted at begynde at kigge på. Nå, det var da sjovt. I dag var min gåtur på den her måde, men i går var den helt anderledes, selvom vi faktisk gik den samme rute. Hunden snusede lige meget. Alle tingene var sådan set nogenlunde, det var lige godt vejr, eller lige dårligt vejr. Men i dag følte jeg mig glad og let, da jeg gik, og i går følte jeg mig tung og trist. Er det turen, der gør det? Er det virkeligheden, der gør det? Eller kommer det inden fra mig?
Find de eksempler i dit eget liv, og så vær nysgerrig. Kig. Det er i hvert fald en invitation fra os. Tak for det. Tak for det.